Hej folkens, velkommen til denne video. I dag så er der en eller anden ven, som skal join mig. Og han har en god ring også, som jeg gerne vil have. Nå, men imens vi venter, så kan... Der er han. Det er ham her. Han er inde med mere, så det vil gøre mig. Se. Ja. Hey! Hey. Hello? Ha. Oh. Los 25. Ja. Ja.